Ja, du vil ikke have en kop kaffe eller sådan noget? Ellers tak. Ja, jeg har haft lidt nedbrud i forbindelse mellem de to kameraer, men vi kan jo bare lige sidde her og snakke, så kan du lige briefe mig lidt mere, hvis det er jo. Det er helt fint. Hvis de får det på plads. Der er, jeg har set flere steder SF, jeg har blandt andet set Veli stå med et skib og står ro på. Ja, for mig handler det lidt om, at vi har fået skruet vores samfund sådan sammen, at der er kommet en rigtig dårlig balance mellem arbejds- og familieliv. Som jeg tror presser rigtig mange. Jeg kan også selv mærke det som mor til en på 6, at der er nogle ting, man kæmper med. Ikke? Jeg skal lige inden vi kører, hvis du nu skulle formulere, hvis man ligesom siger, hvad er det, du primært ville sige, at det er det, jeg står for? Man skal stemme for mig, hvis man stadigvæk ønsker at styrke velfærden i vores kommune. Hvis man ønsker, at børn og ældre skal have det godt. Så det er en velfærdsdagsorden, og så er jeg enormt optaget af det her med, at vi får en balance i vores familieliv, for jeg tror, den er tippet mange steder. Så det er den der hedder ro på? Ja, det kan man vel godt sige. Ja. Nu opfandt jeg jo min mærkesager, før SF opfandt ro på. Ja, det er klart. Det var dejligt, du kom. Tak for det. Det var det hele. Vi har lavet kameraerne køre hele tiden fra start, fordi vi gerne ville have en afslappet snak. Og det har vi gjort med alle andre også. Og så det var da ledet gjort. Det har det ikke. Det er jo det.